Hej og velkommen til Cymbal One. Jeg har et 21 tommer ride her fra Vulcan. Den serie, der hedder Dark Master, som jo er kendetegnet ved den her mørke overflade, som også gør sig gældende på bagsiden af bækkenet. Et bækken, som er har en forholdsvis åben klang, når man rider på det. I forhold til nogle af de andre i samme serie, vil sige, der er det her til den mere sådan åbne lyd, eller åbne side. Men ikke noget, der bevæger sig over et crash ride dog. Lige det her bækken, det vejer 2.080 gram, og har serienummer, der hedder V53227. Det kan blive dit på Cymbal One.